Hej, jeg er Milla, og jeg vil gerne fortælle om nogle ting. Nej, jeg vil gerne fortælle nogle ting om mig selv, så jeg kan lære mig at kende og sådan noget, så det kommer jeg så til. Vi kan starte med at sige, at jeg er sådan meget genert, og det kan man nok også se i den her video. Men ja, jeg er 16 år og har så fødselsdag den 8. maj. Jeg er en meget ærlig person. Jeg spammer med Snapchat My Story sådan rimelig ofte, så hvis I vil se mit spam og alt muligt, så kan I sgu da bare alt på Snapchat. Okay, det lyder nok måske lidt underligt, men jeg er sådan meget store fødder og store hænder af en pige at være, så jeg bruger sådan 42 i sko alligevel, hvis jeg ikke kan stå. Hold nu kæft, mand. Jeg kan ikke svømme, men jeg kan faktisk godt lide at være i noget vand, så det er faktisk sådan lidt, ja. Jeg elsker musik, men jeg hører ikke sådan det rigtig mere, fordi jeg kan ikke rigtig finde nogle gode sange, og når jeg så finder en god sang, så hører jeg kun den, og så bliver det ret kedeligt i længden. Men jeg elsker det stadig. Jeg er ikke så modig, når det handler om sådan forlystelser og alt sådan noget der, fordi der er sådan rigtig bange. Og jeg ved ikke rigtig hvorfor, men det går nok. Sidste år, der valgte jeg at gå en klasse om, altså jeg har valgt helt selv at køre en klasse om, fordi jeg havde sådan meget fravær og sådan noget, og selvfølgelig ville det være rart at have en ny chance på en måde. Så ja. Min yndlingsfarve, den er rød, og det er sådan rigtig tydeligt, hvis man sådan kender mig. Jeg kan godt lide at prøve nye ting af, altså sådan, ja, bare alt. Mit yndlingsdyr, det er faktisk en abe, fordi det ved jeg ikke, det har det faktisk været sådan utrolig længe, tror jeg. Fordi det er bare et rigtig sejt dyr, og det ligner lidt mig, men i fremtiden vil jeg gerne enten være sådan en murer, en brolægger, eller en kok, eller maler, eller sådan en, som der passer sådan børn med større behov-agtigt, hvis I sådan forstår. Jeg elsker at lære nye mennesker at kende. Den eneste, jeg sådan rigtig kan snakke med i virkeligheden, det er faktisk min far, eller sådan en, jeg kan fortælle alt til, og rigtig bare tør at sige altid, uden jeg synes det er pinligt eller sådan noget. Jeg elsker at læse, men jeg gør det sjældent, og hej Bertram. Jeg er næsten lige fået knald og kørekort, og første gang, forstod jeg faktisk i køreprøven, kun til røvprøven, og så jeg har lavet sådan 2 dumme fejl, men så til sidst, der bestod jeg faktisk, så det er rigtig lukt. Jeg bruger stort set aldrig makeup, fordi jeg synes sådan, det er meget ubehageligt, især sådan mascara og foundation og sådan noget. Jeg kan ikke rigtig klare det, men der er sådan tit, jeg bare sådan tager det på, og så tager det af igen bagefter, fordi jeg godt synes, det er sjovt, og det er sådan lidt. Ja. Okay, så er videoen færdig. Jeg håber, I sådan kan lide den. Det var faktisk pænt akavet at filme, fordi jeg er ikke vant til at snakke i video eller noget. Men ja, vi ses i hvert fald i min næste video. Hej!